Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der skal vi lege Gæt sangen. Marshalaya-udgave. Yes. Og det går ud på, at vi har skrevet en masse marshalaya-sange. Nogle sætninger fra sangene. Så har vi prøvet med de her skåle, og så skal man gætte, hvilken sang det er fra. Og det her det er dem, Martin har lavet. Dem skal jeg trække. Og det her det er dem, jeg har lavet, og dem skal Martin så trække. Hvem starter? Skal du sten, saks, papir? Sten, saks, papir? Sten, saks, papir? Nej. Ingen må svigte. Løft nu din stemme. Giv den blot endnu en tand. Rytme i kroppen, humøret på toppen, og fast så din makker. Ja, men hvad hedder den sang? Hedder den Chubang? Altså, jeg ved ikke, hvad den hedder. Men jeg tror, du har den rigtige. Det har jeg bare skrevet, ved, hvad nummer den er. Altså, jeg ved bare, hvor den er henne i Marshalaya. Jeg ved godt, hvad den hedder nu. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske den første sætning. Okay, men den hedder Dampen er oppe. Nå, ja. Så er det mig. Der står her, loftet det swinger og gynger. Jeg er fuldstændig blank, hvad er det? Er det sådan en moderne en? Nej. Nej? Er det en rigtig klassiker? Ja. Ej. Er du et bud? Nej. Vi vil have voksne, der griner. Er det rigtigt? Mm, det er bare det sidste vers. Nu kan man se. Markerne dufter af lykke. Stråene bølger så småt. Nu. Solen begynder at gløde. Nej, det er rigtigt, det er det. Du er så god. Tak. Der står, altså, hvad er det her, Alberte? 1, 2, 3, 4, 6 ord. Så var det, fordi jeg synes, den var nem. Der står røgen giver smag til den i dag. Er det det, den hedder solsol? Det hedder den aften... Der er der ikke den, der hedder morgensang, og den hedder aftensang. Jo. Er det der morgensangen? Ja. Er det græsset af vort? Ja. Næ. Har du gættet den, Magnus? Ja. Okay. Et point til Magnus. Åh, du har mange ord. Ja, jeg tænkte, det skulle være sådan nemt. Ja, det gør jeg ikke. Jeg tænkte, det skulle være rigtig svært for dig. Du skal bringe verden fred, dagligt brød og kærlighed. Livets Gud har dine hænder. Se, hvor mange ord der er, Alberte. Altså, jeg spurgte, da vi forberedte her, skriver du korte eller lange sætninger? Jeg skriver lange sætninger. Tænker jeg, okay, så skriver jeg også lange sætninger. Så får jeg bare 6 ord. Jeg har sagt til Martin, jeg skriver lange sætninger, og der ligger en dernede på 2 ord. Jeg vil faktisk bare gerne hjem nu. Det kan jeg simpelthen ikke huske. På trods af, at der er lige så mange ord der, som der er i hele den her skål, så kan du ikke huske det. Nej, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den hedder Menneske din egen magt. Oh, ja, selvfølgelig gør den det. Ja. Øv! Jeg prøver, er det her, altså, ved jeg ikke, 4 ord? Hedder, okay, der står, det ved jeg ikke. Jo, måske, vent. Hedder den andet end, kender du det? Hvad hedder den anden, Anders? Ja. Den tror, står også som, hvad tror du selv? Brainiacs. Kok og styrmand og kender. Det er ikke... I wonder what it is. Mads Mathisen. Oh, nej, det var nok musen han der lige. Den er der mange ord på. Jamen, den hedder ikke det, man tror, den hedder. Fordi det er jo den der store, større, største kultur. Den der står venner med regnen, venner med solen, ikke? Jeg ved ikke, om jeg har taget den rigtige titel. Jeg har jo bare skrevet det ned, jeg synes, den hedder. Ja, det hedder den ikke. Jo. Store, større, største kultur? Nej, det er ikke skrevet. Nej. Er den? Nej, er den, der hedder Alle skal synge? Ja. Havde Magnus den rigtigt? Så får han lige et point her. Det er endnu et vers. Ja. Alle folk fra Skagen og til Gæsser sender bud. Og er der fest i gaden, rykker Mads Mathisen ud. Han har ikke skrevet Mads Mathisen. Ja. Heldigvis. Så dum er jeg ikke. Det var været sjovt. Ja. Jeg tænker, ned hedder Mads Mathisen. Det kan også være, hedder. Mit navn er Mads Mathisen. Fordi det hvor mange I'er er der i det? Jeg trækker et ord. Hold sig op, bare.
Fuld fart i skjorten, vi tanker på grøn energi. Det har jeg læst før engang. Ja, men lige hvilken sang der er det, er det du siger på? Har vi sådan en klimavenlig sang i Marsmad? Ja. Har vi? Men det er det ikke. Altså min sang, hvor den er fra 2016. Jeg kender ikke alle de nye sange, eller hvad er det? Til alle jer ser derude, vil I ikke nok være søde og hjælpe med at samle ind til en sangbog til Martin? Du gættede aldrig på, hvad sangen hed. Det ved du ikke. Globussen er klar. Nå, det kender jeg faktisk godt. Træk et vers, eller hvad er det? Du fulgte vores folk under ufredens kår. Det er vores flagsang. Hvad hedder den ikke bare nu, hvad det til? Jeg trækker et ord. Der står, for det var en herlig dag. Og det var det bare. Amen. Er det også en, der er nyere end 2016? Nej, det er det godt nok ikke. Det tror jeg ikke på. Den er gammel. Den er rigtig gammel. Nej, jeg ved det ikke, eller hvad er det. Skuff mig. Lejer på ude, brænder stille. Det var det, jeg er ikke så skuffet, for jeg kender den ikke særlig godt. På lige synge. Min lillebror, han render rundt og synger den, og så synger han. Lejer både brænder mor. Tak for den glæde, der fyldte vort hjerte, hver gang du gjorde vort liv til en fest. Det er det. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Er det rigtigt? Ej, Alberte. Det er du, som har tændt millioner af stjerner. Nå. Jeg har trukket af den sidste sang her. Vi prøver kræfter med rafter med pløkker og med røg i håret. Det er lejrkæreste sang. Jeg prøvede at finde en del, hvor det lød som om det var sådan en rigtig arbejdssang. Det virkede ikke. Yes, jamen den vandt du, Alberte. Ja, mega fedt. Velbekomme, det var hvis, så lidt. Hvis du vil have revanche, så laver vi bare en part 2. Ja, så skal jeg nok bare skrive et ord på hver side. Det har jeg ligesom lært, det som man gør her. Tak. Ja. Og hvis I derude godt kunne tænke jer at få en part 2, så kan I lige smide et like. Ja. I kan også skrive, hvad... jeres yndlingssang i Mars Lejr, så kan det være, vi tager det med i næste video. Og så skal vi have Sofie med. Det skal vi. Til at give den masse sange også. Ja. Men vi ses bare. Hej!